ladies and gentlemen, welcome aboard flight 882, going to... Godmorgen fra Tokyo. Nu har vi sovet. Nu er det bedre. Nu er vi ved at spise morgenmad på 7-Eleven. Og så har jeg fået den her sandwich. Jeg har set den overalt. Den ser så lækker ud. Jeg spiser den her først. Jeg siger, at jeg kan lide den. Den er lidt bolle. Jeg har fået en uden fisk. Og det stikker fisk. Det ser ikke sådan super indbydende ud. Så er vi kommet til et af de største fiskemarkeder i Tokyo i hvert fald. Måske også helt i Japan. Der er ret mange mennesker, hvis man kan se det i baggrunden. Vi er lige gået igennem. Der er bare noget lækkert mad. Men vi kunne ikke hæve kontanter med kort, så det er selvfølgelig lidt at træls. Så er vi kommet til et tempel her i Tokyo. Jeg tror, det hedder Hijinka eller sådan noget. Det ser ret flot ud. Hvad siger du, far? Ja, det ser godt ud. Vi skal ind og kigge. Det skal vi. Så kommer vi igennem Torii Gates. Det ser ret tæt ud. Det føles lidt som om vi er på charter, gør det ikke? Det er så varmt. Videre. Eller ikke charter, Ja. men Det er varmt. det er meget varmt. Men Nå, men det er jo en god oplevelse, det der, det var en god Mia. oplevelse. Finde et sted lige at få lidt. Ej, jeg har hørt, at man kan få sådan en god is ved 7-Eleven. Kan vi ikke få det? Der er en café derovre. Det er jo ikke 7-Eleven. Det er fuldstændig ligegyldigt. Men det var ret fedt lige at se det. De der gates der. Og nu kommer vi under en kæmpe Torii Gate. Jeg håber, man kan se den. Så er vi kommet til Shibuya station. Og Shibuya Crossing lige hernede. Måske verdens største fodgængerfelt. Jeg er faktisk ikke sikker på, om det er. Der er mennesker, der går nu. Vi skal derned lige om lidt. Det vil være ret fedt at se, der er sindssygt mange mennesker. Også bare på her. Okay, det her det er sådan ret absurd. Så er der bare sådan hunde her i en eller anden butik. Og katte midt i det hele. Jeg ved ikke, om det er nogen, man kan snakke med, eller fordi man kan adoptere dem, eller det synes jeg er mærkeligt. Jeg vil lige spise aftensmad i Shibuya. Det her, det smager bare godt. Ret nice. Det mætter så meget. De her portionerne, de er så store. Eller, jo, de er. Det er ret store. De ser ret store. Det værste, vi har fået i dag, det er helt klart morgenen. Men den der jordbær-sandwich, jeg fik i morges, den var bare lækker. Det smagte ligesom sådan en jordbær-kage. Jordbærlavkage. Jordbærlavkage. Må du ikke gå ind foran? Hej vloggen. Kan man se den? Jeg vil sige, at jeg har framet det ret godt lige her. Så er vi delen duns med ved Tokyo Tower. Den er ikke rød, åbenbart. Så vi venter lige til klokken 10, der bliver den rød. Og så skal vi have nogle fede billeder. Og så skal vi hjem i seng. Vi har set meget i dag. Hvad er dit højdepunkt været i dag for? Det tror jeg, det har været at opleve, hvor effektivt metroen den er. Det er sindssygt. Det er lidt vidunderligt. Og vi må sige, at vi har ikke kørt forkert endnu. Der er det vigtigt at lytte til nøgleordet endnu. Så nu skal vi hen til Tokyo Tower, og så ser vi, hvad der sker. Peace! Så er vi kommet til Senjuji Temple. Nu er der...
Yes, så er vi kommet til Senjuji Temple i Tokyo. Det er en af de ældste i hele byen. Det er faktisk ældre end byen. Og så er det også en af de allermest populære steder i hele Japan at se. Og solen skinner, så det kan bare ikke blive bedre. Vi har fået længe ventet hype. Den her Tanghulu. Jeg har snakket om det lige siden vi skulle til Japan, at vi skulle få dem her. Ja, fandme godt. Det er bare ligesom at, du ved, skal i jordbær op og så hælde sukker ud over. Ja, og der er helt rigeligt på. Lidt mere kompakt. Jeg er godkendt. Vi er kommet til Akihabara Electric Town i Tokyo. Der er mega mange butikker, men der er et kæmpe kamerabutik lige om bagved. Vi skal lige se lidt kamera. Ja, vi skal over og sælge kamera. Det er nok det mest overstimulerende sted, jeg nogensinde har været. Der er bare larm og farver over det hele. Og mennesker selvfølgelig. Det kan man ikke undgå. Det er meget stort her. Og fyldt med butikker. Hvor er Danmark? Danmark er her ikke. Midtjylland har den lige der. Det er en super god vinkel, den her. Nu skal vi prøve Wagyu. Skal det godt? Der er meget fedt. Så er vi kommet til Tokyo Skytree, som er lige bagved. Det er Japans højeste bygning. Den er 634 meter høj. Hver Burj Khalifa er sådan 800 meter, tror jeg. Så vi skal ret langt op, og det bliver ret spændende at se, hvor stor Tokyo virkelig er opfra. Kommet op i Shibuya Skytree på første niveau. Og vi skal højere. Men der er en virkelig flot udsigt udover. Vi kan ikke se enden af byen. Nogen vegne. Nej, overhovedet ikke. Det er alle pengene værd. Der blev sagt farvel til Tokyo i dag, og velkommen til Fuji Kawaguchiko. Mount Fuji skulle gerne være her i vinduet, men der er super dårligt vejr, og det bliver det nok hele tiden, mens vi er her. Så chancen for, at vi overhovedet kommer til at se Mount Fuji, er desværre ikke så stor. Vi kommer til vores Airbnb, og den er mega flot indrettet. Det er meget traditionelt i forhold til i Tokyo, og det er hjemme ved en familie, vi bor sådan set i en Airbnb. Det burde være lige her. Men som I kan se, så er det er rimelig tåget. Fredag skulle det klare op, og det er onsdag i dag. Det er også den dag, vi skal flytte, men forhåbentlig kan vi se den fredag morgen ud fra vinduet. Vi må se. Kryds fingre. Godmorgen fra Fuji. Det regner, så vi kan ikke se Fuji. Nu skal vi have 7-Eleven morgenmad. Ja, vi skal have noget pandekage. Og så sådan onigiri, ligesom vi fik første morgen i Tokyo. Madmode i Mia. Det er også lidt mærkeligt sådan, at spise ris lige efter man har børstet tænder. Det er ikke lige det her allermest lyst til. Hvor er det? Lige noget på Mia. Vi har lige snakket om, det er virkelig en absurd sådan, kontrast til Tokyo, det her med, at det er helt stille. Vi er kommet ind i en skov nu,
som er virkelig, virkelig flot. Men igen, det er bare en vild kontrast til Tokyo. Især fordi nu er vi gået 10 minutter, og vi har ikke stødt på et eneste menneske. Så har vi fundet på rigtig shrine, og det er virkelig, virkelig flot herinde. Det er en helt anden sådan, kontrast til Sensoji-templet. Det her ligger som sagt inde i en skov, og det er bare gudsmukt med det grønne og det røde. Og meget stille her. Jeg har så fundet ud af, at det her alle turisterne er, men der er heller ikke så mange turister. Og man kan nyde oplevelsen på en helt anden måde i forhold til Sensoji, hvor der var sygt mange mennesker. Så det er helt klart en anbefaling, det her. Ja, min far. Op på rooftop. Men Fuji skulle være lige her. Det kan man jo slet ikke forestille sig, men også slet ikke, hvor stor den er, fordi om bagved, der er der bare kæmpe bjerge. Så vi håber, at det klarer så meget op, at vi kommer til at kunne se Fuji. Så vi kommer op til toppen. Ja. Der var den der pagoda, der er lige her i baggrunden. Det er om bagved den, at man kan tage billeder ud over af Fuji. Men Fuji er der selvfølgelig stadigvæk ikke, det er klart. Selvfølgelig vil den ikke komme op efter vi har gået 500 trappetrin eller sådan noget. Har du det lidt hårdt efter, du var sådan 500? Nej, nu er jeg ved at komme mig selv igen. Efter at have tabt paraplyen 2 gange på vej op. Og det er svært, den trappe, der bare går sådan der. Det bliver sgu lidt hårdt, hvis vi skal tage den igen i morgen. Er det fordi, nu ved du, hvad du har forventet, så gider du. Ja. Hvis Fuji er der, så jeg skal herop i morgen. Så. Vi er ved en mega kendt gade nu, hvor man skulle kunne tage sådan et billede ned ad gaden, hvor Fuji skulle være sådan kæmpe tårnhøjt. Så kørte den hele vejen ned, der hvor Fuji skulle være. Eller er, vi kan bare ikke se den. Jeg kan lige prøve at sætte et billede ind og vise, hvordan det ser ud. Det ser ret sejt ud, men det har vi så selvfølgelig ikke kunne se. Lidt en skuffelse, at vi ikke har set Fuji. Jeg håber virkelig, at vi kommer til at se den i morgen. Det føles lidt som om, man har spildt ens tid ved at tage herud, når det ligesom var det, man kom fra. Jeg tror, det er okay. Vi kom lidt ned i gear i forhold til Tokyo, og lige fået lov til at lande ordentligt. Og vi har fået lov til at opleve lidt mere, måske ikke traditionelt Japan, men lidt mere lokalt Japan. Fordi byen som sagt er på størrelse med Herning. Så det er bare meget mindre, kan man godt mærke. Så jeg håber virkelig, vi kommer til at se Fuji i morgen. Jeg vil blive så skuffet. Men sådan er det. Set Fuji ud af vinduet, og så går der, jeg løber ikke engang 2 minutter, så den er ikke væk bag skyerne. Det er det største rage bait, jeg nogensinde har været vidne til. Det var orange, mega flot. 2 minutter, så den er helt væk. Altså, hvad fuck er det for noget? Jeg håber, den kommer frem igen. Klokken er trods alt kun 6. Nu spiser vi morgenmad fra 7-Eleven. Den bedste ting, vi har været til morgenmad. Den smager luksus. Okay, der er lige sket noget sjovt. Vi havde affundet os med, at vi ikke skulle op til den der pagoda igen i dag. Fordi min far synes, det var lidt hårdt. Men nu har vores chauffør droppet os af her. Så nu er det bare at gå op og så se, om vi kan se Fuji derfra. Vi nåede toppen. Ingen Mount Fuji. Men der er smukt vejr. Solen er ude. Blå himmel. Egentlig også, bortset fra, der var Fuji er. Det er klart. Nu ser vi, om Fuji ikke lige titter frem, nu når vi er her. Det burde de næsten lige gøre. Nu er den begyndt at klare op herovre for foden af bjerget, så vi håber lidt, at vi kommer til at kunne se den.
helt det, vi har drømt om. Den er bare flot. Næsten helt syn, der er stadig et par skyer foran, men hele højre side er egentlig klar, og egentlig også til forstanden, så det er mega fedt.